kunne kun der en tilbage. Det tror jeg også, der stod der også. Der var kun en tilbage. Bag træerne. Det er den der træerne, træerne eller et eller andet. Måske bag træerne. Målbæk, målbæk! Træerne! Træerne! Træerne, kom nu! Hvor er I til, der var? Træerne! Træerne, der er sgu ikke nogen her. Der! Så må jeg bare op, ved du ikke, hvad træerne er, Lukas? Nej, nej, nej!